Stærk. Det er tosset. Jeg skal sige, I må ikke have mere, du kommer i aften. Hey, prøv at se, Stinger i en ny t-shirt. Stinger i rød t-shirt. Ej, stærk. Stinger i en rød t-shirt. Han har fået tæsk af 2 tøser. Ej, stærk. Betaler 190 kroner for en 4 kilometer. Stærk. Stærk. Okay. Hold da op, det er lige så godt som dengang Christian var nøgen. Nå, prøv at se, Lula. Få det væk fra! Jeg har aftaget dig. Ej, pas på Stingers kamera. Pas nu på, jeg skal filme. For helvede. Og så videre. Daniel, kom så. Prøv lige igen, jeg fik den sidste. Skal vi have den sidste? Skal vi det dag? Det fik jeg med det. Jeg hygger kamera med. Ui. Hvad er det, man aldrig skal med grej? Hvad er det, man aldrig skal med grej? Hvad er det, gå på kompromis? Jeg skal aldrig gå ned på grej. Nej, aldrig gå ned. Heller ikke. Aldrig. Sig det 10 gange, Daniel. Jeg vil aldrig gå ned på grej. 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 Ja, det er svært. Ni får inte hoppa. Der sker lidt action her i aften, fordi Black Cross så ind der, der prøver på at flygte. Og så ligger det ikke så roligt i musikken af. Så prøver på at smage Black. Det var sådan en action-report for jer.